Hello, Crazy Party at Marius. We are downside. I feel the marrow. I play Skylanders. Du play Skylanders, Julie. Jeg sejrer ligesom en nigger. Syv videoer er en fest. Det bliver rigtig fedt. Hej med dig. Det er første video, hvor vi lige introducerer og gør bla bla bla. Og så går det løs. Nok om mig. Hvor er du, siger? Jeg er 5 år. Hvad gør 5 år i? Hvad kan du lide at lave i din fritid? Lege med perler og dukker og er dealer. Oh no. Hvor meget har du tænkt dig at drikke i dag? Mere end 1 øl. Ej, jeg går for at drikke. Nej, det er hvem, der tror, at det er mest fuld, så. Den højeste promille, det tror jeg selv gør. Niklas, han drikker sikkert sådan en halv flaske vodka på et kvarter, og så falder han i søvn. Niklas, er du allerede fuld? Nej. Det er altså... Jeg bliver nok lidt stiv, men det, altså, det bliver nok enten gang. Jeg tykker, om det er ikke en vodka. Hvis... Hvis et dyr kunne tale, hvilket dyr vil så være det ondeste? Det er dumt syv. Så er gang. Majs, det var sgu et ret lille shot, var det ikke? Okay, smager en til. Nå, Majs, prøv lige hurtigt at forklare, hvad der kommer til at foregå hele ugen hurtigt. Jeg ved det ikke. Ja, men det vi skal gøre den her uge, det kommer vi til, at vi skal spise mad, og så skal vi også spille nogle bogspil. Så er der pakkelejr til sidst. 3, 2, 1, begynd! Hold da, hvad er det galt? Tilbage på pladserne! Ej, holy shit! Tilbage på pladserne! Hvad er det yndlingsvåben? Fuck mig! Fuck mig! Det er fuck mig! Hvorfor har der ikke? Woo! Fuck ludere. Fuck bitches. Fuck hoes. Ja, og fuck nigger bitches. Nok om dig. Farvel, sko. Fuck det. Åh, så meget var der ikke, var der? Det er faktisk ikke så slemt at kæmpe op. Hvad har du at sige til kameraet? Lige meget, hvor meget coke du tager. Så brænger du af mig til, bro. Han sagde, lige meget hvor meget coke du tager, så brækker du på et tidspunkt. Dag, dag. Var det stadig et glasbord?